Men Halmer, jeg mangler det vidunderligste. Men min kære sangfugl, hvad er det vidunderligste? Det burde du vide så vel som jeg. Mit lille Eren, jeg vil gøre alt for vores ægteskab. Nu vel. Så med til præsten, så vi kan finde nøglen på det vidunderligste. Du ser altså betænkt ud, Halmer. Vil du virkelig dette ægteskab? Jamen, min lille sanglærke, vi har jo ingen problemer. Hvad skulle vi dog finde der? Halmer, sådan finder vi jo aldrig det vidunderligste. Jeg går. Nu vel, Nora, vi går til præsten. Men ingen skal høre om dette, Nora. Ingen! Vi gør det sent i aften, så ingen vil bemærke noget. Heller ikke børnene. Børnene sover. Kom nu, Nora. Vi skal skynde os derhen. Klokken er allerede 9. Kom ud. Vil de være befordrelig mod min kære hustru og jeg? Min gode mand, hvad har de dog på hjerte? Min kære hustru Nora Vi og mangler jeg... det vidunderligste. Jamen Nora, hvad er det vidunderligste? Jeg har bare ønsket, at Helmer kunne forstå mig. Kunne forstå, at vi mangler noget. At livet ikke bare handler om penge og hvordan vores liv ser ud udadtil. Nora, min kære, hold nu op! Jeg vil ønske, at vi kunne leve sammen med kærlighed og ikke af pligt. At Helmer ikke vil se mig som hjælpeløs. Gud fader bevares. Sikkert de snakker, mit barn. De må altså være syge. Højt eller præst, jeg er ikke syg. De må lytte til mig. Vores forhold er mangelfuldt. Det er problemet. Gud har sat deres ægteskab på en prøve. I medgang og i modgang skal I følges ad. Inde i jer selv vil I finde svaret på de søgende spørgsmål. Og jeres kærlighed vil igen blomstre, og I vil forenes i ren lykkelighed. Nora, lad os gå hjem og sove. Klokken er mange. Og nu har vi også snakket med præsten om det, du ville. I vil ej lytte til mine ord. Derfor må jeg ud på egen hånd og finde det vidunderligste. Finde ren, ægte kærlighed, æret med respekt. Farvel, min kæreste Helmer. Jeg vil nu gå ud og leve. Nora, min sangfugl, forlad mig ej.